Den næste deltager, hun har faktisk kun været i gang i 7 måneder. Hun er 23 år gammel. Hun kommer fra det, der hedder House of Concrete. Er det Aalborg? Jamen, så lad os da byde velkommen til Sofie Precious. So you wanna start a war in the age of icons? So you wanna be immortal with a loaded gun? So you wanna start a war? So you wanna start a war? Say. The deniers. If history is dead and gone, then how did we get here, my God? My God. So you wanna start a war in the age of icons? So you wanna. Sofie Precious, giv den hånd! De 7 måneder havde hun brugt godt.